Velkommen til Miles Laboratorium. I januar 2014 introducerede Miele den revolutionerende nye serie vaskemaskiner W1. En af de nye hovedinnovationer, ligeledes revolutionerende på serien, er Mieles nye Twin-DOS-system, altså automatisk dosering af sæben. Det giver en række fordele, op til 30% sæbebesparelse, perfekt vaskeresultat hver gang og selvfølgelig en kraftigt øget brugerkomfort. Til det her Twin-DOS-system har Miele udviklet et helt nyt sæbesystem bestående af 2 komponenter. Ultrafase 1, som er en basis sæbe, der indeholder 6 forskellige enzymer. Enzymets opgave er jo netop at fjerne pletten fra tøjet, så jo flere forskellige enzymer i en sæbe, desto flere forskellige plettyper kan sæben fjerne. Til sammenligningens skyld kan man sige, at et gængst produkt på markedet som den her over indeholder typisk en 2-3 enzymer. Den anden komponent i sæbesystemet er ultrafase 2, som i små mængder fungerer som sæbeforstærker, og i større mængder går over og bliver et iltblegemiddel. Nu kunne jeg tænke mig, at der sidder nogen og tænker blegemiddel uha, men så længe et blegemiddel er baseret på ilt, som det her er, altså oxygen, så har det ikke en mørnende effekt på tøjet. Hvordan finder jeg ud af balancen mellem det ene og det andet? Det ordner maskinen automatisk under vasken. Jeg vil godt vise 2 små forsøg, som meget gerne skulle vise Mieles nye sæbesystems eminente evner. Det første forsøg går ud på at vise, hvor effektivt ultrafase 1 som sæbe er til at opløse genstridige fedtpletter. Så vi skal forestille os, at vi her har en vaskemaskine, der er lidt vand i, det er koldt. Og så er der nede i en højhalset t-shirt med en meget stor olivenolieplet på. Og at vandet er koldt er relativt vigtigt, fordi det betyder, at enzymet også er meget aktivt ved lave temperaturer. Vi prøver nu at tilsætte en lille smule ultrafase 1. Vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dråber. Og nu skulle vi meget gerne se olivenolien blive opløst, flyde ud i vandet, så når maskinen pumper til sidst, så pumper den al olien med ud. Vi sætter den lige til side herover, så kan den stå og arbejde lidt. Det næste forsøg, jeg godt vil vise, er den her balance mellem iltblegemiddel og sæbeforstærker overfor optisk hvidt, som er i gængse produkter, til flydende hvid vask. Grunden til, at vi har skilt det ad i 2 komponenter, er, at man faktisk ikke kan blande et iltblegemiddel sammen med enzymer i et og samme produkt. Derfor gør man herover brug af optisk hvidt, som godt med rette kan beskrives som snydehvidt. Det vil sige, det hvide, ja, vi kan illustrere det, hvis vi nu siger, at vi har en stor rød plet her, som ligger. Så vil det optiske hvidt dække pletten, altså farve pletten bort, men pletten er der stadigvæk. Vi skal have 2 vaskemaskiner til det her lille forsøg. Vi putter lille vand i. Det er der i en vaskemaskine. Sådan her. Og så skal vi lige have noget, som agerer snavs. Og der har jeg bare valgt at tage jod med, fordi jod er sådan en dejlig farvende ting. Så vi giver den lige et skud jod her. Sådan. Det snød jeg lidt herover, tror jeg. Den får lige et lille skud til. Vi skal meget gerne have et fair sammenligningsgrundlag, så vi giver den lige en røretur. Sådan, det er vist meget godt ramt. Vaskemaskinen 1 tager nu sæben ind med optisk hvidt, og så er øvelsen her, at vi meget gerne skulle se, at vi vender tilbage til en så klar væske som muligt, altså pletten er blevet plejet væk. Vi tilsætter en lille smule sæbe, sådan der, og hjælper vaskemaskinen lidt på vej. Sådan der, optisk hvidt, mine damer og herrer. Bruger vi derimod Mieles system, så vil sæben ligeledes blive tilsat. Sådan der. Vi hjælper også maskinen her på vej. Og nu arbejder enzymet i ultrafase 1 med pletten, fjerner pletten, men ikke farven for pletten. Det er der, hvor ultrafase 2 kommer ind i billedet. Og som jeg sagde tidligere, så i små mængder er den en sæbeforstærker, og i større mængder er det et iltblegemiddel. Så nu tilsætter vi en lille bitte smule her, en 4 dråber, og konstaterer, at der sker ikke noget. Der er ikke nogen effekt. Men tilsætter vi en større mængde ultrafase 2. Sådan. Vi skal forestille os, at det er hvide tekstiler, vi vasker. Så kommer vi her nu, når vi rører lidt i den. Kommer vi tættere og tættere på, kan I se på en klar væske.
Sådan her. Mine damer og herrer, Ildt blegemiddel over for optisk hvidt. Tak for opmærksomheden.